Hackerangreb og andre digitale narestreger udgør en konstant trussel mod de netbaserede tjenester, der vælter frem i disse år. Et nyt samarbejde mellem Aalborg Universitet og det amerikanske teknologifirma Nixon skal forbedre netværkssikkerheden og bekæmpe cyberkriminaliteten. Og det er der brug for, understreger postdoc-forsker Rasmus Hjort Nielsen. Det kan vi allerede se nu fra det testudstyr, vi har fra Nixon, som vi har implementeret i vores laboratorier, at der er stadigvæk masser af sikkerhedshuller, som bliver detekteret af Nixons udstyr, og som ved hjælp af nye metoder kunne forhindres. Og truslerne, de kan antage mange skumle former. Det kunne være orm, der kravler rundt i netværket og prøver at lave slemme ting ved folks computer. Det kunne være cyberangreb fra andre lande mod militære installationer og så videre. Så det er nok nogle af fokusområderne. Bedre sikkerhedsteknologier vil have relevans for enhver, der bruger en netopkoblet computer. Men den primære målgruppe er dem, der har rigtig meget at tabe, hvis det går galt. Det er også noget, som især vil være interessant for større virksomheder, for regeringer, for militæret osv. Og det er ikke noget, som den enkelte private borger umiddelbart vil ses i deres brug af netværken. Projektet Strong Networks indebærer, at sikkerheds- og netværksforskere fra Aalborg Universitet skal arbejde sammen med Nixons egne eksperter. Nixon har i forvejen stor erfaring med sikkerhedsløsninger og overvågning af netværk, men den igangværende udvikling stiller nye krav, mener stifter og direktør Parag Pruthi. As you know, everything is going on the network today. Even voice is going over data networks. And so all kinds of applications are making their way into the network. And many new services are coming on the network. And many people are interested in financially benefiting from creating either problems or stealing things from this cloud, so to speak. So the types of things they are stealing are people's identity, they're stealing credit card information, other things. They need to be protected. So how do you do that in a way that everyone can benefit? Og den amerikanske IT-direktør lægger ikke skjul på, at der er brug for forbedringer af sikkerhedssystemerne. Things are not as secure as we would like them to be. Things can still be hacked. There are many types of malicious attacks that come. And there are things known as zero-day attacks. Means that we don't know what the attack signature is, or the pattern is, or the method of breach is. How do you actually go finding things that may be somewhat suspicious, but you're not sure beforehand that they are? And then you want to block them or stop them from occurring and harming computer systems, or actually creating a problem for people. Ny viden fra samarbejdet vil blive delt med industrien og andre forskermiljøer. Men samtidig skal resultaterne udnyttes til forbedringer af Nixons egen teknologiplatform og produkter, siger direktøren. We have a large deployment of thousands of systems out there that are providing cybersecurity protection for government agencies, for financial companies, pharmaceutical, for their intellectual property protection, etc. So a very quick way of getting this into the hands of users, because time is running here, is to actually use the platforms that we already have and give them these solutions. Nixons solide basisviden og erfaringer på området er med til at gøre det amerikanske selskab til en perfekt partner for den unge Aalborg-forsker Rasmus Hjort Nielsen. Ja, men de er uhyre interessante, fordi de har gennem de sidste 7 år arbejdet en kæmpe viden omkring de informationer, der kan samles op i netværkene. Det, som de så lidt mangler nu, det er at bruge den information på en intelligent måde og lave nogle automatiseringer og nogle optimeringer på netværket. Så det, vi kan hjælpe dem med, det er at bruge den information, som de allerede har tilgængelig til overflod. At samarbejdet er internationalt, er blot med til at gøre det endnu mere interessant. Men for Rasmus Hjort Nielsen er det vigtigste, at projektet fører til noget konkret. Vi har den her kommercielle aspekt af det her. Jeg har selv færdiggjort en erhvervs-PhD, så derfor har jeg utrolig stor fokus på, at den forskning, der nu bliver lavet, at den kan benyttes kommercielt. Og det her, det er noget, der skal havne i produkter? Det er noget, der skal havne i produkter, ja.